jeg har fået så mange beskeder om, om det er blevet du bit af en terrier, eller vil du pine en terrier, for det står der åbenbart. Pine en terrier? Der står, vil du pine en terrier på Spotify. Altså. Da vi skriver terrier, er det er den første session, vi nogensinde har sammen. Vi har aldrig mødt dig. Jeg kommer ind til sådan 5 gran voksne mænd i et studie og sådan er super nervøs. Først og fremmest handler den om at være lav. Det var meget sjovt at snakke om det der med at lave en anthem til små mennesker. Men jeg tror for mig handler det egentlig mest om, jeg altid har følt mig sådan lidt skæv eller anderledes, eller svært ved at passe ind. Det er jo sådan en, man kan kapsle sådan ved at være en outsider på en eller anden måde. Alle kan føle sig små. Roen definerer, hvad hele sangen handler om på alle levels. Den taler til forhåbentlig til alle mennesker, der føler sig overset. Jeg har haft brug for at sige til alle de mennesker, som har set ned på mig, og som ikke har troet på mig, eller som har været den over mig, at sige, det er til dig, og nu er jeg her, og jeg kan godt. For en bi kan stikke en bjørn, sætte den på plads, lyder så barnligt og dumt. Jeg synes, det er tit, når vi sådan sidder helt derude på kanten af, at det her det er det dummeste, jeg nogensinde har skrevet. Det er så idiotisk, at det er allerbedst. Men også lidt ubehageligt. Ja, altså sådan lidt. Sådan, jeg kan nærmest mærke det i kroppen. Åh, det er dumt. Det er dårligt, men det er vildt fedt. Jeg tror, det er sådan, jeg har haft det med dansk før, og grunden til, at jeg ikke ville skrive på dansk, at jeg sådan virkelig synes, at der var dansk var cringe på mange måder. Sådan, åh, det sidder, det er lige der, ikke? Altså, det var straight up nærmest, at du sagde, jeg kan ikke lide at skrive på dansk eller sådan eller andet. Jeg hader dansk. Og det er nemmere at gemme sig bag det engelske, men det er så også det, der nu har gjort, at jeg elsker at skrive på dansk. Fordi det er bare, der er så meget humor i det. Det er så skide sjovt. Vi var ved at dø af grin, da vi skrev, man skulle tro, at jeg var jordnær. Men se de blomster, der gror her. Det er så dumt. Jeg elsker det. Altså, fordi jeg er lav, så skulle man tro, at jeg var jordnær. Og nu står jeg her i regnvejr. Nogle drukner, andre vokser af. Vi var bare sådan, det rimer ikke. Men jeg vil gerne sige det her, så vi ændrer bare ordet, og så rimer det. Det allerførste, vi loggede ned, det var, hvor hurtigt skal sangen være. Ja, den er godt nok hurtigt. Vi ville have punk-tempo. Det var det der, livet af landevejen beat. Godt op i tempo. Den hi-hat der havde vi jo sådan en ting, det er den, der gør det sådan punket. Sådan virkelig har noget fremdrift og noget attitude. Energien, tempoet og så den der lethed der. Fordi det er jo ikke et tungt beat. Der har en masse god fremdrift. Og så bygger man jo op derfra. Vi snakker om, at det der med, at det var sådan lidt lejrebålsgitar-agtigt. Det var faktisk lidt grineren. Hvis man kan sige, at der er et tema i sangen, så er det jo sådan lidt det. Det føler jeg, det er sådan en lyd, som folk enten elsker, eller hader. Jeg tror også, det var fordi musikbranchen måske havde fået lidt nok af sådan noget New Order-gitar. Altså sådan, nu er der mange, der var sådan om, altså som har, dem, som har hørt det, jeg har lavet, som ikke er kommet ud endnu, som er sådan om, er det bare fuld 80'er fisse nu, eller hvad? Ja. Ja, basically. Altså 80'erne har jo været populære siden 80'erne. Der skulle produktionen jo trække vejret, sådan er det jo tit med en bro, vi skulle ligesom have beatet ud. For det kan komme ind igen i hooket. Altså, den skifter også lidt toneart, fordi vers og omkvædsakkorder er de samme. Altså, så bliver det jo lidt underligt skift. Altså, så er det jo sådan noget, okay, så er det en fucking anden sang, lige pludselig, ikke? Hvor det er sådan noget guitar, der bare sådan noget, det er sådan noget fræse-guitar, ikke? Jeg tror også, det er så fræset, at jeg tror ikke, at jeg kunne spille det ordentligt, så det sådan er klippet sammen. Så hvis man hører, så kan man høre. Så kan man høre klippet. Men det er altid, hvad det var ting, at det behøver ikke at være perfekt, og det behøver ikke at være super clean, og det giver tit noget. Det gør det levende også. Noget weirdhed, ikke? Normalt så er det den der med sådan, så kommer den ud, så går det rigtig godt de første 2 uger, og så går det langsomt nedad, fordi det ikke bliver picket op. Ja, det skulle jeg også sige. Den er vokset fuldstændig meget. Ja. For mig er det fuldstændig sindssygt, det har jeg aldrig oplevet før. Jeg bliver spillet i radioen, og jeg kan betale min husleje næsten. Spil den med hunden! Ja, hvilken en af dem med hunden? Mine 2 største streaming-hits handler om hunden. Ja! Næste single, den hedder Grand Noir. Ja, og den efter, den hedder Labrador.